Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille One med Atlas og hvad hun har. Husk på at like og subscribe til både mig og Atlas. Hvad? Hvad hedder din YouTube-kanal? Atlas Prime Gaming. Og mellemrum imellem Atlas og Prime og Gaming. Så ved hver ord er der mellemrum. Og han prøver at ramme 50 subs. Så det kunne være fedt, hvis I gad sub til at spille. Og ja, det var det, vi havde at sige. Jeg håber, I kommer til at nyde den her video. What the? Jeg er trænet. Jeg er klar. Jeg kan lide, du får penge ved at løbe på løbebånd. Du står bare sådan en fastest boy, shall go fast. Og du bruger på V3. Jeg glæder mig bare til at få den der computer til 11.000, mand. Prøv at tænke på, hvor smooth for min edits kommer til at være, og hvordan min quad-edits og triple-edits kommer til at være. Selvom du ikke kan lave quad-edit. Jo, det kan jeg i hvert fald. Okay, du kan godt lave quad-edit, men så skal der murene placeres først. Men jeg ved, du godt kan lave triple-edit, for murene skal placeres først. Også double-edit. Ja, men jeg kan kun lave én edit. Jeg er normalt controller-spiller. Jeg synes, jeg bliver et OK grund til at begynde karrieren. Karriere? Nej, jeg skulle lige løbe. Altså, jeg har også taget en SMG. Har du taget? Nå, det har jeg faktisk også. Jeg har så en. Ja, har du ikke også det samme nu, som man starter med? Nej, det har jeg ikke. Ja, den er... Nå, bøfs. Men den er ikke spammer. Den er bare god. Den er ikke... Den er bare god. Ja, det er nok. Det er simpelthen ære. Jeg vil gerne have den. Der kunne man godt få den der, hvis man var meget heldig. Ja, kan du ikke huske, vi tog fat i går? Jo, ja, det gjorde vi. Ja, og så i en af mine andre games, hvor jeg spiller med William, ikke? Ja, så er det, at vi fandt... William var han gamle, men han har fået ny, og det er mig. Ja, fordi at han var ret idé. Han var irriterende, han rage-quittet meget. Ja, han rage-quittet alt for meget. Han har rage-quittet sådan 20 gange i et game. Okay, bare lige. Jeg ved godt, måske siger Sevelina er ikke en, der rage-quitter på Atlas' videoer. Men det er bare for at være så over videoer. Lad os sige på den måde. I virkeligheden banner han, og er så sur. Hele tiden. Tro mig. Jeg kapper ikke. Nå. Hver gang jeg spiller med ham, ikke? Han rage-quitter over 100 gange. Han siger hele tiden, hvorfor hjælper du mig ikke? Selvom du sidder og hjælper 24/7. Fordi han er nødt til at blive carried af fucking bot. Der døde han på nummer 99 plads i den samme game, så var han bare sådan. Hvorfor hjælper du mig ikke? Det grund af, hvad hun har i samme game. Og det var meget godt dræbt, men hvad hun har. Så vi var sammen rundt sammen. Og jeg kunne huske et tidspunkt, der fik jeg ham vandet på en af hans gamle accounts. Har du? Yep. Hvordan? Teamet med ham. Jeg blev så også bandet, men det var på den der Malte Lens account, altså den helt dårlig. Den er min PlayStation 4 account. Den jeg kun har sådan 2 skins på. Så den blev banet for Fortnite i 13 dage, men den er over nu. Så. Det er også lidt tid siden vi har spillet med William. Nej, du har spillet ikke med ham for så lang tid. Nej, det gør jeg heller ikke. 2 dage siden. Der kom du bare. Ja, jeg vil gerne like med dig. Jeg vil ikke like med dig. Det gider jeg godt. Nope. Yes! Herrerne! Det lyser sig så og skriger lige nu. I skulle bare høre det. Okay, du burde gerne lige stoppe. Nej, det vil jeg faktisk ikke. What the? Det var OK. Du har ramt mig for så meget. Og bare sådan, Messi.
jeg gik med den søde. Når Atlas får sin nye computer, så hvis I ser med på hans YouTube-kanal, så kommer det til at køre meget bedre, tro mig. Jeg er på billeder af hans vækster på hans computer. De er helt vildt gode. Men kan en OG pump 200 pump? En OG pump, ja. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg stod, jeg ramte dig for 132. Eller hvad, var det bare mig? Altså, den skal have 250 i hovedet med en blå. Hold da op. Ja. OG Fortnite var lidt sindssygt. For nogle år siden. Ja. Ja. Og Atlas har det OG Gold Trooper. Altså, han har ikke purple. Men han har OG Gold Trooper. Men ikke purple. Her på vejen her lavede det sjovt med at edit dernede der. Så jeg så ikke, det var en lille stærte. Hvad skal jeg? Shotgun? Min shotgun var Men jeg skal lige hente. Skal du hente? Jeg ved det. Jeg skal have den her pump. Sygt OP. Der ligger også legendary hjemme. Den der pump der, du har. Ja, jeg har den. Det her er nice. Kører vi med healing eller uden? Lad os bare tage uden. Okay. Hvad kan jeg så bruge her? En legend mythic hunting. Men bro, kan vi godt hunting rifle? Men bro, kan vi please godt bruge fisk? Bare lige til at rotere med grappler og sådan noget. Må jeg gerne det? Please. Okay. Så kan jeg gøre sådan her bum, og så kan jeg grapple. Altså, du må også gerne gøre det, hvis det er. Bare lige til at... Bare lige hurtigt. Yes, er du klar? Men jeg tror ikke, det går så lang tid, før vi stopper videoen. Måske om 2 minutter. Hvis det er det sidste ord, vi... Er du klar? Hvis det er det sidste ord, vi want til. 3, 2, 1, nu! Nej! Det er godt. Det var meget godt, det der. Det gik ikke så godt. Det gik fremragende jo. Det gik jo fuldstændig fremragende. Ej, jeg er død. Eller nej! Nå, det var det for den her video. Jeg håber, I nåede den, og vi ses. Hej hej.